Bevis for, at man kan beregne areal mellem to grafer ved denne formel. Hvis man skal beregne arealet af det røde skraverede areal fra A til B, hvor graferne skærer hinanden, og man har den øverste graf f af x, den røde, og den nederste graf g af x, den blå, så tager man forskriften fra den øverste graf f af x, minuser den med den nederste graf g af x, og integrerer fra a til b. Vi ved, at man kan regne arealet under en graf ud ved at integrere fra a til b over funktionsudtrykket. Jeg har den røde graf f af x og intervallet fra a til b. Så kan jeg regne det sorte skraverede areal ud. Ved at gøre det her. Altså integrere fra a til b over f af x. Så får jeg hele det sorte skraverede areal. Men vi er jo kun interesseret i at finde det røde skraverede areal. Man kan også godt regne det blå skraverede areal ud, som er det her stykke. Det er det, man gør her. Man integrerer fra a til b over g af x. Men vi er så interesseret i at finde det røde areal, så derfor trækker man det blå skraverede areal fra det sorte skraverede areal, som er hele det her areal. Dernæst får man arealet af det røde skraverede areal. Ved hjælp af differensreglen får man den her arealformel, selvom at vi ledvist bruger den her. Differensreglen siger nemlig, at man kan sætte det ind under et fælles integraletegn. Og hermed er det bevist, at man kan finde arealet mellem to grafer ved at bruge den her sætning.